og velkommen til Fisketumberen. I denne video er vi taget til Mariager Fjord for at fange havørreder. Nej, der er masser af små rejer. I know. Hvad fanden? Vi har lavet et bombarderik med rejenorm for enden. Sådan. De der første par skridt, hvor man tænker, får jeg våde tæer? Jo, men igen, du behøver absolut ikke at gå så langt ud til at starte med. Ej, der har ham lige fisk området af. Ja, det er altså en fin mål, den der. Hver gang vi fisker havørreder, fisker vi områder af, inden vi går ud i vandet. Det er noget rosten. Det er da med. Så fik han bunden. Du rammer af bundstenen, eller hvad? Det føles faktisk. Ja. Jeg kan godt lide på at have en lille hund, når jeg har ude og samle sten hver dag. Nå, Hun elsker sten. det er kun sådan en, der gerne vil finde hulsten, eller hvad? Nej, mere, hun kalder den nullersten. Nå, Ja. fedtsten hedder de vist. Imens vi vandrer til vores destination, fisker Gary vandet af med et pik. Ja, men jeg stod faktisk bare, om jeg skulle give den et lille los, og så bare sætte mig ned og slappe af. Sådan der. Du skal også bare ud med din, nu. Hvorfor tog I afsted for at fiske til klokken lort om morgenen? Det var for, at vi kunne få noget McDonald's. Hvad nu? Hvordan fuck gjorde du det? I vandet? Jeg træder lige ud for enden her. Hvor meget? Ja, det gør det nemlig. Videoen taler for sig selv. Vores tur var uden held. Men vi hyggede os, og vi prøver igen en anden dag. Tak for denne gang. Til næste tur.